Hej, og i dag så skal vi spille lidt RP med Benjamin og Jan. Hvad fanden er du laver? Hvad fanden du laver? Så ja, vi spiller på Redline serveren. Så ja, det er dejligt. Og Benjamin har kommet og ramt fedten. Ja. Benjamin han har tabt nogle kilo. Er politiet bag os? Er det os? Nej, jeg tror ikke politiet bag vi. Nej, det skulle da ikke også have det? Nej. Hvad fanden han sige? Ja, lige med. Nå. Hvad fanden er jeg? Du skal huske at køre ordentligt. Jeg skal lige ned og have min bil, okay? Den er lidt bedre, den der. Yep, så går vi. Hvad fanden? What the fuck? Fuck, I kører som Se, hvor du kører. Nå ja, Jan. Hvad er der, Benjamin? Okay, der er den. Jeg glemte lige, den ikke var her. Det er den på Benjamin Olsen. Den er. Jo. Okay. Se, der holder altid en anden flod i Østanden. Men den er ret grim i dag. Ja, hvad skal vi lave? Men ikke lige sige, hvad vi skal lave i dag. Indtil vi er ude i by. Hey, se hvor du kører, ikke? Jan, jeg rykker. Jeg står det på vej. Er det dig der, Benjamin? Ja. Jamen. Altså, man skal jo forkende sig lidt, jo. Ja, jeg ikke. Bliver jo rigere. You are now listening to the lab, a bright star shining Jeg through the tænker, i dag darkness. skal vi folk. That's right. Ja, vi kan leve på deroppe omlanderen. Ja. Åh! Woman, once you shake Jeg kunne du var lige ved at kunne slette den. it's a little known fact it's made of helium. This means when you fly into it, you will talk really funny before you die. Like a little person in one of those movies about Candy Factory. Talk, bro. Ja, jeg sværger på, at der var definitely en grund for mig. Så bil. Der var definitely en grund, den blev. Nej. Se, det skal det er bare trickshot, det er trickshot. Okay, Benjamin. Only se, det er mit trickshot. Down, bam, bam. Down, bam. Det var det mest trickshot for Benjamin. No, we're not gonna be friends. Vi ruller lige lidt. When rich speculators prosper while farmers lose their land, when government officials Sådan, se, du skal bare lige have luft. Ja, det er Om du er så fed, vi... Hvad fuck der sker? Nej, vores bil er under... Ja, sådan der. Hvad der sker med bilen? Du er så fucking fed. Du er så fed, vi kan ikke fucking køre op, altså. Du er så tyk, dit store læs. Benjamin. Prøv at se, Jeg bor i gang, hvor du er rigtig tyk, Benjamin. Nej, hvad ikke? Du var i fitness, Benjamin. Det var en gang jo. Ja, det var en gang jo. Ja. Ja. Vi kan også prøve at holde en V1. Nej, ikke en, Benjamin. Jo, sgu da. Nej. Så bliver vi hap. See a good trick shot. Kom, vi skal lige derover. That was good trick shot. Skal vi så røve i dag? Har du strips på dig? Nope. Jeg har 12 strips. Du kan lige få 6 strips. Ja. Du burde få. Yep. Nu har du. Det er åben mekanisation. Nej, her nej, jeg ikke ved. Luk ud der. Ikke sige noget. Nu går vi bare lige derind, ikke? Og så jeg ser, hvad folk laver. Okay. Jeg blev bare skudt. Nå
Nice, Lilus. Lolo, hvad skal der hen? Hvad er det, der sker? Var I lappe? Nå kom Benjamin, skal vi videre? Okay, lad os prøve at køre ned mod stripperne. Okay. Så plejer at være little boys. Nogle rigtig små nogen, man kan lige rappe. Altså, jeg fucking sælger den her bil. Har du at sælge bil? Hvordan er jeg sælge? Hvordan sælger jeg? Det ved jeg ikke. Er det hos din bil? Ja, det er min sgu da, ellers så kunne jeg ikke tage den ud af mit big garage. Så er det idiot. Altså, jeg skulle selv købe på hver en af mine accounts. Prøv at se, hvor god jeg er til at køre bil. Jeg tror måske, han bare lige fik et hjernerystelse. Ja. Det kan godt være, Benjamin. Ellers fik han Big Mac-rystel. Fuck, jeg er god til at køre. Ja, Benjamin, det må jeg sige. Har du trækket dit kørekort ud af en automat? Tror du, jeg har kørekort, eller hvad? Nej, ikke en skid, jeg har. Du har kørekort, jeg har ikke kørekort. Jeg blev taget af politiet for at ikke have kørekort. Nå jo. Det var flere gange jo, fordi at jeg kørte sådan her. Altså, jeg har altid undret mig over, hvad det der Fox Import er. Men altså, jeg prøvede, hvad det inde. Der er ikke noget. Du ikke gør noget. Sikkert kun på en sort. Hvad fanden den lav? Det er politibil. Det er Popo. Vi skal sælge nogle pistoler. Det var lidt for tidligt, du sagde det. Ja, det var det vel. Kom der. Hallo, du der! Nej, du skal jo ikke sige, når den nye politi er her. Okay, kom der. De der derovre. Hej, gutter! Hvad er gutter? Hvad laver du? Vil I have nogle våben? Nej, hold nu kæft, Jan. Hvad Altså, du laver, hørte du ikke, Benjamin? han var en grown man? Hørte du ikke, bro, han var en grown? Der var der en lille dreng her. Ja, det var en lille dreng. Vi skal da bare... Åh, der er blimp! Nej. Hallo, du der? Hallo? Hallo, du der? Hvad er det? Shit, der er sgu ikke. Hvor skal vi køre hen? Det ved jeg ikke, Benjamin. Hvor skal vi stå? Skal vi ikke køre på Sandy? Op mod Montchili op ad, og så lave lige en 1v1. Skal vi ikke lige hurtigt røve hus? Du kan jo ikke finde ud af at bruge den, altså er du idiot? Er du idiot? Jeg kan godt. Men jeg har jo ikke mig. Så burde jeg købe. Jeg har ikke mig. Hvad har vi brug for? Jeg tænker 12 er sådan fint nok. Vi skal jo huske at te. Skal du have din fiskestang? Jeg skal lige have fixtool. Ej, jeg har ikke nok penge. Jeg har hen. Undskyld, Benjamin. Hvad er du fucking lav? Fuck du lav. Ud af bil. Okay. Ud af bil. Okay. Hop ind. Bil. Hvad fanden du fucking lav?
Op, man! No, stopper du! Læg dig fucking net. Gem din våben. Jeg hjælper, jeg gemmer. Fucking tænker nok din lille boms, mand. Sut den. Jeg skulle have skudt dig, du. Jeg har forsøgt til mig selv. Forsøgt til mig selv. Jamen, du er så fed, man ikke fucking kan lave sig bare, altså. Holy. Jamen, du er så fed. Altså, du kan også stå i luften, altså. Cringe. Hold da. Så du det? Kom, Benjamin. Jeg skal høre. Hvor er du nu? Kan du lige derhen, Benjamin? Til hus? Ja, det huset. Jeg tror, det er nogen, der har brug for hjælp. Hallo, du der? Har du Har brug du for hjælp? brug for hjælp? Har du brug for hjælp? Ja. Det gør lidt ondt i min knæ. Det kan jeg godt forstå. Kan I godt høre mig? Ja, vi kan godt tage dig. Ja, jeg er lige nødt. Ja, kan I måske tage mig op på hospitalet? Jeg har lidt ondt i maven. Jeg blev skudt. Hvem blev du skudt af? Hvad blev det sgu da? Jamen, jeg blev sådan, der kom nogen over fra siden og tog plik ud. De må bare imens ud og køre min bil. Jamen, det er nok fordi, du er hernede på det her territorie, jo. Det er bande. Jamen, jeg fulgte bare efter nogen. Fordi jeg godt ville snakke med dem, for de havde ikke fed bil. Ja, jeg skal lige sådan der.